samme problem. Der er mange, der dyrker tomater og gurker, som vi er inde på. Jeg er begyndt at dyrke tomaterne udenfor. De fleste står rent faktisk ude i køkkenhaven. Og de passer 100% sig selv. Der er ikke noget med vand, der er ikke noget med at gøre noget som helst. Og altså jeg har gjort det de sidste 2 år, og jeg får mindst lige så mange tomater udenfor, som jeg får indenfor. Han prøver at dyrke i forhold og se, hvad der sker. Han fik et rigtig godt resultat, og det gav et stort udbytte, og det blev sådan en rene kartoffel. I Tyskland er det faktisk meget almindeligt, at man kan købe piller lavet af uld, jeg får, som er gødning. Og rent faktisk så er der et meget både fosfor, gødning, kvælstof og andre mineraler i ulden, som gøder de her kartofler. Og udover det, så suger det vand til sig, sådan at kartoflerne, når de skal udvikle sig, så, især når de er små, så skal de jo faktisk have temmelig meget vand. Og så har de et vanddepot der af den ulden.